skal og må ikke afholde jer fra at mødes og fyre den af og en god tid. Jeg var bange for, at jeg ikke var med. Når jeg ikke var med, det gjorde mig bedrøvet. Så vil jeg fortælle om en måde at komme videre på, som vi har snakket om. Jeg har lige været ude og flytte nogle æbletræer og sådan noget. Det har været meget rart. Hej. Og vi siger, at jeg måske koncentrerer mig om min rygeretning, som måske mest af altid har været at skrive bøger og være en god far. Ja, jamen jeg håber, det er jo egentlig lidt teknikken i forvejen. Når telefonen ringer, og det er Sposten. Så har jeg det. Jeg har. Posten går sin gang, som jeg dårligt kan have andet at gøre med, end at være. Det står jo helt heroppe i en skov. Stemme. Jeg kan ikke rigtig røre jer og føle jer som i et rum. Fordele? Nej. Overhovedet ikke. Det med... Men det kan jo egentlig være lige meget, hvor jeg er. Fordele. Altså, jeg havde først så lidt i starten lidt i tvivl om jeg kunne. Jeg elsker jer så meget. Jeg elsker sprog så meget, så det kan også gøre mig en kende. Ved det ikke. Men det, jeg vil sige, er, at der ikke har været talt om tingene, og at jeg måske var lidt bange for at ryge af, så jeg holdt hårdt fast. Det der fungerer er, Sposten går sin gang fuldstændig som hun gør, men at jeg nok har mit fokus på 200-300 bøger. Andre må meget gerne sige det. Ja. Men
faktisk godt høre længere, så. Jeg har egentlig ikke noget imod kæmpe Det var lidt kreativ nu godt. Det kan være, raketskydning. Jeg tænkte faktisk på at gå på. Men jeg kunne måske godt have stået den lidt. Anyway, men Svært imod. ja, lidt, men altså, det kan jo godt være, at det bliver lidt på den her måde, altså, at jeg har Men for at overleve skal jeg have en mere konkret ting at